Wow, sikkert nogle tilbud. Professor, vi er tilbage i studiet nu. Jeg tror. Ja, hej og velkommen tilbage til studiet. Det var jo en meget sørgelig historie. Ja, du kan jo sende et brev ind, eller, billeder, eller andet af din numse. Det vil jeg rigtig gerne se, så jeg kan hjælpe dig. Ind til Glatved Ballevej, nummer Pupuha. Inden jeg siger helt farvel, så vil jeg gerne vise, hvordan numsen er sat op. Ja, her har vi jo dit numsehul. Men herinde sidder der noget ved en pige, menstruationshul, og så har det 10 sekunder. Mellem numsehul og menstruationshul kan der nogle gange godt opstå noget, der hedder en fisus. Det er et lille sår, der opstår her, mellem den der fodflap, der holder dem fra hinanden. Så kan der komme en lille rift, og så bløder du nogle gange. Det er ikke særlig rart, og det gør også lidt ondt. Yeah. Så det, jeg vil råde dig til, det er simpelthen, det har jeg et plaster. Put et plaster. Undskyld mig. Op her. Put et plaster der. Det er simpelthen for at holde blodet væk. Hvis du ikke kan finde et plaster, der er stort nok til numsen, så må du gå flere. Det er simpelthen det, der er det bedste. Så du får hele såret på en langsom måde. Nok ser det underligt, fordi så kan du ikke skide eller tisse. Så det jeg vil råde dig til, det er sådan en vandballon op. Der, hvor det er, du skal skide og tisse. Så. Og hvis vi har et drenge-eksemplar, så skal du bare... Ja, det er jo særlig tit en dreng på fisus. Men mellem tissemanden og tissehullet. Og numsehullet kan der også godt opstå en lille revne. Og du skal jo bare blot bruge plaster. Så. Ha' en god dag, alle små børn og voksne derude. Vi ses senere i Glade Numse. Og hjemmesiden, den hedder gladenumse.dk. Det er så ved råd dig til, at du skal gå ind på YouTube. Men det har vi alle vores produkter liggende. Du har købt dem uden recept. Så det her, det er jo rigtig godt til munden. Og den her, den er god til at putte op i numsen. Hvis du har de der fisser, i stedet for dem, der plaster. Ellers vil jeg råde dig til at gå til din læge. Hej.